Der er også kommet to andre sæt, bortset fra den her, men der er også kommet billeder, bedre billeder af den her. Og ja, den ser jo virkelig fed ud, også her i sådan real life billeder. Og minifigurerne igen ser vanvittigt ud. Ja. Og nu kan jeg også se bedre, hvordan den der Woodmask Warrior ser ud. Interessant. Og her kan man så se, ja, Evil Jay, der falder ned af en trappe. Det er sådan en trappe, hvor man kan få den til at være sådan en rutsjebane. Men nu kommer vi til det første af de to nye sets. Det første her, det er Cole's Titan Mech, eller Dragon Titan Mech. Den er bare stor. Den har virkelig mange af de her, sådan det her nye sværpiece. Så man kan sige det sådan. Den har en 6 af. Og så har den en mega stor blade. Også den har som våben. Og jeg kan virkelig bare godt lide detaljerne på den her. Den er lidt svær at forklare. Ja, for der er én minifigur i sættet. Jeg kan virkelig godt lide minifiguren. Det kunne være fedt, hvis der havde været lidt flere minifigurer. Men det er nok fordi, at sættet, det er så detaljeret. Det er fedt, og det er jo bare mega godt. Jeg synes, det minder lidt om en racerkører outfit. Og så elsker jeg den armor piece. Det andet, det er den her Ninja Combo virkel. Og den minder lidt om Ultrasonic Raider. Man får virkelig ikke ret mange klodser med i sættet, men altså... Ja, jeg kan rigtig godt lide sættet. Jeg synes, det er et mega fedt sæt. Og man får også nogle mega fede minifigurer med. Man får Tournament Nia, Tournament Loy, Tournament Sora og Tournament Cole. Og som jeg også... Jeg ved ikke, om jeg snakker om det før, men jeg synes, det ligner, at de har fået mindre og svær. Nu, så de kan passe ind i den nye shoulderpad, og det kunne være rimelig fedt, hvis det er det, der er tilfældet. Så det synes jeg virkelig, der er fedt. Og der får man også den nye armor, det får man også i rød til en af de her Wolfmask Warriors. Og det synes jeg, det er interessant. Og ja, det bliver nok ikke en day one for mig, men det betyder ikke, jeg kommer ikke, altså det betyder ikke, at jeg ikke kommer til at købe den. For det gør jeg nok. Jeg kommer til at købe den... Ja, jeg kommer nok til at købe den... I løbet af sommerferien, tror jeg. Jeg ved det ikke. Men jeg kommer i hvert fald ikke til at købe den på day one. Det var alt for den her video. Hvis I ikke så den video i går, hvor jeg kiggede på Tournament Battle Arena, så kan I ned og tjekke den. Og om nogle dage, så kommer der også en video, hvor jeg tjekker resten af sættene. Men de er altså ikke kommet ud, så ja, vi ses.